Vi skal have nogle flere Kings på plakaterne, vi skal have Kings på skærmen. Jeg hedder Emilie, og jeg optræder som drag king person af en FOMO. FOMO er en mand, men sådan måske en lidt feminin, flamboyant glittermand. Og så har jeg syet virkelig, virkelig mange sten på. Jeg tror, der er 50.000 på jakken. Sådan set i Stardust-situationen, den havde jeg også på til Drag Night. Folk kan nogle gange godt være lidt nederen omkring det der med at se en drag performer offentligt. Jeg blev gøet af sidst, at en person, men det kan da godt være lidt ubehageligt indimellem.